Prøv lige at se her. Her er moder natur i massevis. I grydevis. Jeg må sige, at jeg er imponeret over mig selv. I går havde jeg sådan en træt dag, og ville faktisk gerne have været ude at løbe. Lunde. Det skete ikke. Jeg var så træt. Og så er det, man skal huske sig selv på, når man har en træt, hvis man har en ked af det dag eller en trist dag. At det er ikke det samme, som at man har et trist, ked af det liv. At man bare har en dag, så kan det også bare være, at dagen starter på en eller anden måde. Men at dagen starter forvirrende eller trist, eller hvad nu det måtte være, det er ikke det samme som, at hele dagen behøver at være sådan. Og det synes jeg faktisk er det vigtigste ved det der nærværs. At man bruger nærværets kraft til at sige, okay, sådan er det lige nu. Og det behøver simpelthen ikke fortsætte sådan her. Det er en rar tanke, ikke? Sådan her har jeg det lige nu, og det behøver ikke at fortsætte sådan her. Så i går, der gik jeg bare helt kold. Og i dag som regel, så er der jo en god grund til, at man har det, som man har det. Jeg var træt i går, fordi jeg havde arbejdet hele weekenden. Nogle gange så er man ked af det, fordi der er noget at være ked af. Eller man er trist, fordi man har været trist over. Og så nytter det ikke noget at prøve at sprøjte flødeskum på eller ignorere det, når man erkender det. Og sådan her har jeg det lige nu. Og så nusse og pusse og om sig selv og give tid og opmuntring og trøst, hvad man har brug for. Og så sige, og det behøver ikke at fortsætte sådan her. Det gør det. Formodentlig af mine kernekompetencer er ikke at fatte sig i korthed. Kan jeg have en dejlig dag, kære venner? Oh, der er taknemmelighedstirsdag. Very vigtigt. Lav en taknemmelighedsseddel, og så med hashtag tirsdags taknemmelighed. Og så tak mig, så kan jeg klappe af jer. Jeg parker fortiden og lader livet lære mig noget nyt. Onsdagsord. Så det her forår er jo en glæde for en som mig, som elsker at spinde ender over ting. Vi har her Erantis, som er i fuld gang. Og vintergækker er i fuld gang. Og nu minder vi os selv om, at for en måned siden, der var der altså ikke tegn på dem. Men moder natur har altså været i gang med at lave både vintergækker og Erantis. Selvom vi ikke har kunne se det, så har hun været i gang. Så kan vi gå herop og se den her bedårende busk, som er sådan sprunget lidt ud, men ikke helt. Så her er et strålende bevis på, at moder natur, hun er i gang. Kraften er i gang. Og så har vi sådan nogle buske her, som lige nu er nøgne grene. Og nu har vi kigget på både erantisserne og vintergækkerne. Så vi kan konkludere, at selvom det ikke ser ud lige her, så er der helt sikkert også noget i gang her. Og om et par måneder, så står de her nøgne grene i fuldt flor. Så det dig og mig, og vi kan huske os selv på, det er, at uanset hvordan det ser ud, så er der noget, som er i gang. Med at løse sig, med at udfolde sig, med at blive til noget. Skal vi have noget sjovt? Jeg er i IKEA, og har lige været nede og få den obligatoriske kanelsnegl. Så siger ekspedienten, en mand, pludselig til sin kollega, Gud, min ekskone og jeg, vi har 25 års skilsmissejubilæum. Så griber han så ud efter sin telefon og siger, ej, jeg må ringe til hende og invitere hende og hendes nye mand ud. Og ja, han er jo ikke ny mere. Og den her samtale havde IKEA-manden altså med sin kollega, og jeg var jo en herlig historie. Man bliver sgu da godt humør, ikke? Det er det, jeg altid har sagt. Kærlighed kan simpelthen have så mange former. Eller kærlighed er kærlighed, men det kan have mange forskellige rammer. Og det er virkelig en velsignelse, når man kan gå fra den ene ramme til den anden i fred og fordragelighed. Endnu en lundetur er under opsejling, og man forstår det jo simpelthen ikke. Jeg var nærmest ikke kommet afsted i dag, og jeg havde tænkt, så må jeg gøre det i morgen. Og det, der fik mig afsted i dag, det var, at jeg kom til at høre noget, sådan noget rigtig gammelt Janet Jackson. Der er et nummer, der hedder Together Again, og der er et nummer, der hedder If, og Rhythm Nation, og That's the Way Love Goes. Der er nogle fede, fede Janet Jackson-numre, og det kom jeg til at høre, og så opstod der en eller anden energi i mig. Og here we go. Nogle gange så skal man snakke med sig selv for at få sig selv ud af lunde. Andre gange så er der noget musik, der skal snakke til celler, så man sådan får gang i systemet. Så anyway, kære venner, find noget musik frem, og så se, hvad det gør vi. Meget fantastisk lundetur. Meget fantastisk lundetur. Det gør simpelthen godt for krop, sind, ånd og sjæl. Eller måske
gør løbeturen noget ved kroppen, så sjælen klarer kommer igen. Mit nye nytårsforsæt, som det går semi godt med, er at prøve at lade være med at gøre det til et krav, at jeg forstår ting, før jeg accepterer dem. Og jeg må bare sige, at det her lunderi, det er godt for min krop. Så jeg sæt ind på energikontoen til dig, som følger med her på programmet, skulle jeg sige. Hvis der er, at der er noget, du ved, du har rigtig godt af, men så du bare ikke gider at gøre. Nu har jeg gjort noget, og så kan du også gøre det. De damer og herrer, nok primært de damer, lad os lige starte fredagen med at kigge ind ad vinduet hos min yndlingsblomsterhandler. Prøv lige at se. Hvis ikke det her, det er paradis i vaser, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Beklager genskinnet. Jeg er jeres fredag morgens blomsterglædes spredningsdetektiv. Prøv nu lige at se. Prøv nu lige at se engang. Jeg vil lige minde om glæden ved at invitere sig selv på frokost og bestille en kop te. Så får man en kande, som er helt fyldt op. Og så mange forskellige te at vælge imellem. Venner. Det er snart tid til stedmoderblomster. Ej, hvor jeg glæder mig. Eller hvad de hedder? Viol et eller andet, de her. Ej, hvor er de yndige, hva'? Mini stedmoderblomster. Viol et eller andet. Og de dejlige ting fortsætter. Se, Vibe har vi der. Og alverdens dejlige farver. Det er meget godt at minde sig selv om, at hvis man er lidt i en lige på grænsen til at blive lidt overvældet af livet og oplevelser og ting og sager, man skal processe og tage stilling til, så kan det være en ualmindelig god idé at rive en dag ud af kalenderen og så være turist i sin egen by. Så kan man invitere sig selv ud på frokost, og man kan spacere rundt og se på ting, som nærer ens sjæl. Og på den måde, så kan man faktisk tage meget i opløb. Jamen, der er simpelthen nogle forskellige måder, hvorpå man kan bruge sin lørdag aften. En af dem er at begive sig ud på en lundetur i polar kulde. Og så kan man tænke på sine dejlige karmagæster, som danser rundt i København. Og jeg har jo besluttet mig for at bruge noget krudt på at få bygget min fysiske krop op igen. Jeg læste et sted, at når man har fysisk energi, så får man også emotionelt og mentalt ressourcer til rådighed. Og det vil jeg jo kun se, hvordan man vender drejer det, når man skal til at samle alle sine puslebrikker. Eller ikke alle, de puslebrikker, der er tilbage efter et stressknæk. Så kræver det faktisk noget energi og noget overskud at finde ud af, hvordan det er der sådan mærke efter, hvordan skal det så være. Jeg har faktisk alle dage været rigtig glad for at løbe. Jeg har ikke altid gidet at gøre det, men jeg har altid nydt effekten på min krop. Så det har jeg, som I trofaste følgere vil vide, taget op igen her i Lones Lundeklub. Og en dejlig ting, jeg opdagede til, er, at der er faktisk en del, der bruger hashtagget Lones Lundeklub. En del, der er tre. Jeg blev simpelthen så glad, at jeg tænkte, gud, der er andre, der også er med på den. Så hvis der er nogen af jer, der går i gang med sådan noget lunderi, eventuelt ved hjælp af den app, som jeg... Så ville det være dejligt, hvis I vil tagge mig og bruge hashtagget Lones Lundeklub. Altså både hashtag Lones Lundeklub og så det der snabelag, og så mit profilnavn. Fordi så kan jeg klappe af, og så kan vi alle sammen sådan sætte ind på kontoen til hinanden. Hov, det synes jeg. Jamen altså, vi er glade i låget her. Jeg har nu lundet 20 minutter i træk. Det er meget stort, når man tænker på, at jeg for ikke særlig mange måneder siden, så gik mit hjerte helt amok, og ja, det var noget værd råd. Men nu prøv lige at trække noget værd på den tanke, at noget, man engang har kunnet, eller noget, der har været inden for rækkevidde, som for en tid har oplevet at være helt væk, kan komme tilbage igen. Altså sådan helt tilbage igen. Plus man er blevet klogere efter det, man har været igennem.